med Frode Tingnes som dirigent, Erik von Liversen var arrangør. Vi har vi møter Gardens signalkorps og et barnekor med og ellers så kommer det visst folk dettene inn her underveis. Marianne Krognes, Anne-Marie Ottersen. Vi har et kor og du vet hva er dette for noe? Ja. Hallo. Her kommer vi uventede gjester. Gud. Jeg tror vi må... Hvem kan vi ønske velkommen her? Hvad er det for? Det er dejligt at være dansk i Norge her. Ja, velkommen. Dansk, dansk. Dansk, dansk. Dansk. Ja, det har sett det flere og også der. Så hyggeligt det var at se dig, Morgan. Ja, det er... Hvor har du nu i opdrag? Ja, nej, jeg er blevet træner for den norske hoplæret. Er du blevet det? Ja, jeg træner, men ikke så meget fysisk. Nej. Som psykisk. Ja, hvordan sker det? Jeg cykler de ned, og så cykler jeg de op. Altså, jeg holder bare i kun en lille Holmenkolski, så siger jeg, sov. Du kan lise, eller hvad? Ja, så sover de. Så sovner de, så siger jeg, når de er i hypnose, så siger jeg, hop! Ja. Hop for søren! Ja, og der kommer hop langt! Ja. Hop, sprik ud! Ja. Boløv! Ja. Boløv! Fantastisk. Og der vugte de op, kan de huske dette? Og der hopper de langt. Der hopper de langt. Der er ingenting, der skal ikke mere til. Men Morgan, skal jeg nødt til at stille spørgsmål? Ja, det kan de godt. Altså, den her er utrolig entréen. Det er jo næsten som det skulle være Miss Saigon, som afkommer. Det er... ankommer. Det er mit eget helikopter, men jeg bruger det til at rejse rundt i verden for at hente inspiration. Ja. Det er nærmest kultur. Det er kulturen, som jeg har. Hvad siger de? Hvor har du rejst den med dig? Nu kommer jeg fra det nederlandske Antille, det karibiske her. Ja. Jeg har været på Bahamas, jeg har været på Bermuda. Ja. Jeg har også været på, jeg har været en tur i Las Vegas. Ja. Det sker det så meget. Jeg tænker på det kulturelle. Jeg kommer direkte nu fra Paris. Fra Lido i Paris. Ja, Lido, der var mere, der var det. Men... Hvilken inspiration har dette givet dig da i Holmenkoll? Det synes, at der skal være mere kultur i selve Holmenkollbakken. Så jeg håber, at mine råd for i morgen bliver fulgt. Ja. Altså, først og fremmest. I morgen. Det er morgen. Ja. Først skal Sissel Kirkebærke. Ja, vi kender hende godt i Danmark, for hun er jo forlovet med den sendte, er det skonnert? Ja. Eller knaller? Ja, skoller. Ja. Hun skal løbe op, det kommer lyskaster, konfetti, det kommer masse, hun skal løbe op alle underegne, overegne, der er 4693. Ja. Mens hun synger kærlighed, så skal hun holde en fakkel i hånden, og så kommer hun op der, og når hun er kommet helt øverst i, så skal hun da hukke ud. En byste af Henrik Ibsen. Det kommer til at slå an. Det slår vældig an. Ja. Det bliver et lille album. Så kommer. Ja. Og nu må de holde dem fast. Ja, nu holder jeg mig så fast. Så kommer Bente Eriksen. Ja. Hun kommer dalende ned. Ja. Hun skal ikke være vore. Men hun kommer ned med påfuld fjerde. Aha. Og en lang, dejlig kjole. Ja. Og hun kommer ned sammen med 15 herrer fra Lillehammer Rotary-klub. Ja. Og de skal da så handling og sparke hatter. Ja. Så det bliver fint. Så efter det, så kommer der selveste kulturminister, Åse Klæsvask. Nej, Åse Klæbeland. Åse Klæbeland, det var det. Ned, kommer ned dalene i en gondol. Ja. Du kommer med et skjørt, som er 6 meter langt. Ja. Vældig langt. Hvad skal hun gøre? Sige, mens det viser en stor bilde på en skærm, som vi har der borte, så skal hun synge, jeg ved om en gammel mand. Ja. Den mand, som bliver vist på den skærm, det er Samarans. Ja. Gamle Samarans. Som har løbt længe. Ja. Det skal hun gøre det. Ja. Og da tilkører vi Holmenkollen kultur. Det tror jeg, det dette publikum. Det er altså fantastisk. Altså, det er dejligt at være dansk i Norge. Det er ikke så dejligt at være dansk i Sverige, forskelligt. Det er bare for det bedre, jeg er meget med dig. Men så kommer der
selveste deg. Det kommer da også Oslo, Oslo Filharmoniske Orkester, ja, i sine guldsuspensorier, efter Marit Jansons, dirigenten, ja, og synger Arne Nordheims Der Herling. Ja. Det er også. Og hva? Hei og hå, Marit Jansons. Ja. Ja, de løper rundt. Og så gamle finansminister Kleppe. Ja. Han skal steppe. Ja. Så det var, ja, det. Men nå må vi bruke dette, ja, utrolige publikum som sitter, ja, her. Det er jo... Tenke meg nå at vi alle sammen, vi som er så kulturinteresserede, oss i interesserede, ja, skulle komme med at lave bøn og så sige samtidig kultur! Kultur! Ja. Kan vi forsøke det da? Tilføre kultur i Holmenkollen. 1, 2, 3! Kultur! Kultur! Ja, det er godt! Ja, det er godt! Kultur! Ja, det er dejligt! Ja. Det er dejligt! Og lykke til med ham! Tak! Nå, mine damer og herrer, må vi komme i gang her.